Drenge, prøv at høre her. 300 aber og en hjemløs. Sådan en. Det kan man jo muligt tilladelse til. Okay, der vil vi gøre sådan her. Altså, her. Aberne kunne jo sagtens få have. Bare stop dig selv, okay? Hvad hvis vi laver en film med en gut eller et eller andet? Ja. Så laver vi en voiceover med helhedsmæssigt farvetryk. Okay, hvad vil vi gøre sådan her? Han må op på den vildeste fest nogensinde, omringet med damer overalt i hans seng. Vent lige, drenge. Kender I nogle damer? Nå, okay, fuck det. Så lægger vi bare nogle random lidt omkring. Ej, drenge, det er lige meget. Men værelset, det skal stadig ligne lort. Ja. Og så vågner han med den største morgenboner nogensinde. Ja, det er en god idé. Så kan vi lave en horisontal panorering ned fra enden af dynen af, så man kan få en god makroeffekt af hans ekstreme morgenbog. Ja, og så tager vi sådan en halvtotal af ham, hvor han ligesom vågner der og opdager sin vågner der, og så begynder han bare at syge og hive fat i den. Rolig nu, ikke? Vi kan også bare redde med at sige, at han tager Brian anfaldsk, ikke? Altså. Okay, fuck med det. Nu kommer han til op af sengen, tager sin mappe med den film med det, han laver, og hopper ud af døren. Og det leder så også til en setup payoff. Og så er der en destinationssted, hvor der er en masse panoreringer. Horisontale panoreringer. Yes, dreng. Og så skal vi have en indstilling, som er fuld perspektiv. Det giver en god vinkelærme. Okay, så filmer vi sådan en slags udvikling for ligesom at skabe et slags travlt overblik over, ham der er en cykler. Ja. Og så kan man så sige, at så cykler han sig hen, så står man altså op, og han får faktisk afkørt, og nogen ringer til ham. Eller fanden, Samuel. Ja, hallo, Samuel. Ja, hej mor. Nej. Nej. Kan du få far til det? Super. Og jeg giver så ikke det med der. Hvad? Ja, nå. Men hvad er stativ så? Så er det jo, at de kommer ind, og de kommer til stedet. Ja, det. Nej, jeg har den perfekte idé.